det nye. Det er creme. Det er creme. Det er nok relateret sig til nogle unge mennesker, der har lavet nogle bøllestreger. Det kan jo indtryk de impulser, som kommer ud fra det pulveriserende erhvervsliv. Det pulveriserende erhvervsliv. Jeg synes, det er i øjenvækkende. Midt i det interview, der begyndte jeg sådan at trække lidt på næste time. Hvorfor ikke trække den tilbage og sige, jamen så lad os forhandle bukserne af. Så det viser jo lige pludselig, at vi vil gøre en ekstra indsats. Hertz, de sover på laverbærene. Vi står ikke i kulissen i Finansministeriet og spiller med skuldrene. Også en spiller som hernede, synes jeg, har fået de rigtige fødder ud af sengen. Så er der nok et sted, hvor man har sprunget over, hvor gæret var gået i stykker. Vores budskab er, at der er brug for mere. Og det er jo det, TV2 er øvrigt på ganske glimrende vis. Der er rigtig mange mennesker, der dør om året af at ryge alkohol. Så står EU jo endnu en gang med, kan vi sige, klatten i hovedet. Det, som Michael Ehrenreich sidder og liner op her, ridser op, nemlig den tristrengede raket. Jeg er jo klar, jeg så begynder alarmklokken selvfølgelig at lyse. Lad os være med at skyde bjørnen for tidligt. Men nu her, der hopper vi altså direkte ud i vejret, for der er rigeligt at snakke om, skal jeg lige lov at hilse på. Jeg skal lige lov at hilse på. Men det gode ved det der, det er, og det må vi give vores gode, søde kollegaer på TV2, at den er altså ikke dum. Skal jeg lige lov at hilse på? Nej, det skal jeg lige lov at hilse på, du. Den kan man altså godt tage med sig også og gemme i den anden lomme.